Vi vil gerne fortælle lidt om fotosyntesen og respiration. Det er kun grønne planter, der kan lave fotosyntese. Hele fotosynteseprocessen foregår i grønkornene, altså i plantens blade. For at danne fotosyntese skal planten bruge helt enkelt byggesten, sollys, vand fra jorden og kuldioxid fra luften. Fotosyntesen foregår sådan, at vandet bliver transporteret op gennem plantens rødder, sammen med sollys og kuldioxid fra luften, der bliver omdannet til sukker, altså glukose, i plantens grønkorn og afgiver oxygen. Oxygen, som bare er et affaldsstof fra fotosyntesen, et affaldsstof, som mange andre organismer er afhængige af, f.eks. mennesker og dyr. At respirere betyder i grove træk at trække vejret. Hver gang vi ånder ud og ind, respirerer vi. Det, der sker, når vi respirerer, er, at vi indtager energi i fast form, f.eks. sukker og mad. Inden i mitokondrierne bliver der så produceret energi, kuldioxid og vand. Energien slipper vi af med ved at bevæge os, eller vi omdanner den til fedt. Vandet slipper vi af med, når vi tisser og sveder. Kuldioxiden slipper vi af med, når vi ånder ud. Grunden til, at vi omdanner vores overskydende energi til fedt og ikke sukker ligesom planter, er, at fedt fylder og vejer meget mindre end sukker.